Hello, ich heiße irgendein Video. Ich denke, ich sidder med et par strander, og I kan nok se mine penge. Der har jeg 50.000 i hvert fald. Jeg ved ikke med dig, Pink. Jeg har 22. Yes, det er men fint. Jeg tænker lige, skal vi lige fyre sådan et DP i spawn? Lige til at starte. Og I kan også se, vi er jo i Prestige, som vi nok også har vist på videoen. Nok, det var nok den sidste, tror jeg nok, det var. Men I kan se, jeg har en masse ting på mig i hvert fald, og jeg tror også, du har en masse ting. Har du, Pink? Jo, kom, skal vi droppe den? Jeg vil gerne åbne nu. Jeg har fingrene ventet lidt. Jeg har ventet 3 dage på at kunne rank op, så går vi i gang. Kom, drop. Drop. Så gælder det egentlig bare om at være i spawn for de her ting i hvert fald. Godt, må jeg rank op nu? Du skal lige have mig med, skal du? Kom nu. Okay, fint, ikke? Der var en, der fik over en stack på. Okay, skal vi sige 3, 2, 2, ja, fint. 1, nu. GG. Okay, det kunne jeg være meget nice, hvis det stod i chatten, som at man rank op til Bertha på Prestige 1, ikke? Ja, Prestige 1 Bertha. Men jeg har aldrig set det her rank. Det har jeg. Lavet. Oj, 250.000, jamen det er jo nemt, det er jo nemt. Kom her, Pink. Vi går ned her, casino. Jeg har jo været her, på Miss Murph, som du nok godt ved, ikke? Jeg har aldrig været her, men det ligner ret meget 2.0, så... Så... Ja. Ja, det ligner lidt 2.0. Lol, så der er en skriver, oh my god, hej mor. Ja, der er også en skriver, Anna, er du Brigitte til jer? Jeg var en for jackpot. Rip dig. Ja, nå, det går vel nok, ikke? Vi kan jo ringe op ret nemt. Der er en så svær med her i YT. Ham der OO_getRigged. Det skal da også have plads til, kan man så ja, sige, ikke? Ja, han spammer også mig, Men vi får lige fyret det her på leder. Hvilket egentlig er meget nice. Og nu må de der meget gerne lige fjerne sig. Så ja, jeg tænker, vi skal finde en forfundet selv i hvert fald. Jeg mangler lige at rulle 2. Ja, det gør jeg også. Jeg mangler 2 diamonds. Og jeg ved ikke, om jeg har fået sagt det i en video. Men jeg har jo på min smurf, den er jo hernede, og der er jo skaffet en lille smule ting i hvert fald. Det kan man godt lige sige, ikke? Så det er jo en god start til os. Ja, og det er sige, at der ligger lidt over en halv DC på lettet. Så har jeg ikke sagt for meget. Lad os sige, at der kommer timelap. Lad os sige, at der også ligger 9 stacks brød. Men og vi har, addet også. Lad os sige, at jeg har 12.800. Og jeg har 4.400, så jeg tror, det er meget, der skal have flest på lettet. Og vi tænker, prøv, når vi sælger herop, det bliver nok natten, hvor der ikke er nogen på herop, tænker jeg, fordi altså alle går ind i EV. Så ja. Det er i hvert fald her. Og du har også til den overfor. Har det? Ja. Starboy. Ja. Ej, jeg har ikke lige fået nice. Jeg har ikke lige forældret til min den her selv faktisk. Nej, det lader jeg mærke til. Skal vi lige det gør vi efter riggen, ikke? Høster med den her, om jeg må spørge. Hvad med høster den? Ja. Du tager høster det, altså dropper du et reed, når du bare lige skaff. Nå, okay, man bare altså. Jeg tager den øverste, så tager du den der nummer 2, okay? Jeg forstår. Det virker ikke helt. Det er ikke. Du skal bare droppe et read. Ja. Men jeg kan ikke få sheetsene. Jo, sådan der. Og jeg har fået 3 hables indtil videre. Jeg har fået 1. Det som I kan se her, det er jo hables. Nå, det har vi heller ikke fået fortalt. Skal vi se, kan vi få nogle her? Ja, der var også en der. Jeg fik en. Hables, der er en til. Hvor mange procent chance er det? 5% mener han er. Jeg har 8 hables. Jeg har 8% chance for, at du får en jeg tror det er 5%. Hey bale, når du høster. Ja, I kan se, jeg har 8 her. Ja, yeah, whatever. Hvor mange hey bales har du? 1. Ja, prøv at droppe den til mig. Ja, så kan I se her. Nu har jeg jo en stack af 19. Altså, så kan man sige, at jeg bare høster bare høst 9 read. Så får man lige sådan lidt over en stack mere. Så det er jo egentlig meget dejligt. Så det vil så give en lidt fordel i her, når man høster i hvert fald. Det er så bare noget, når man... Ej, det der, det er ikke sjovt. Jeg tror på et tidspunkt, jeg var 10. Jeg har bare lagt, Reed der. Så lad os se, om han giver 10 med os. Han skal jo komme med. Okay, vil du mere? Okay, hvor han? Han er der. Så lad os lige, skal vi bare cut til hver han, hvor han, vi, han vil donere. Jo, lad os det. Vi ses. Vi ses om lidt. Yes, vi har fået hende i hytten nu. Vi har hende i hytten nu, og det ser ud til, at han vil gerne vil donere i hvert fald. Og hvordan fanden har han fået en oak dør, man må svare? Der er det sikkert blevet bukket eller et eller andet. Ja, sikkert. Okay. Tror vi skal gå herop. Det tror jeg også. Au. Lol, en trap alligevel.
De vil så meget have til at... Nej, hvis de havde været rigtig flabet, ikke også, så havde de så havde, hvis de havde været rigtig flabet, ikke også, så havde de dræbt os. Ja, så nej, så havde de dræbt os. Jeg fik en fuld stafet 3 i hvert fald. Jeg har ikke fået noget endnu. Vel, oj, nice. For lige en donation. Kan jeg få det til en før? Oj, sharp 5. Sharp 5? Nice. Og der er, der er en til, der vil donere et sæt IV til os. Er det det? Ja, der er en anden let me fail. Nice. Oj, det er jo jeg tropper bare den anden bus til dig. Nej, det ja, nej, går nej, ikke. Okay. Når de er punch, og jeg har bare ikke noget at give endnu. Jeg spørger lige, om vi kan få en Skype her. Det kunne være meget nice, tænker jeg det. Ja, yeah, det er godt. Okay, jeg tror, jeg tager punch her. Jeg går lige, de giver mig Golden Apples bue svær, men jeg har ikke fået noget gear endnu. altså, går jeg ud og bliver sådan her, så dør jeg. Skype her. Gå væk! ja, okay. kan jeg få noget gear mig, måske? Åh, hvor er det sødt. Hvad skal jeg give? Nå, skal jeg... Jeg tænker... jeg tænker lige, jeg går der til, vi er ved næste sted. Godt, vi er nede selv nu, og jeg tænker, hvad vi vil lægge gearet. Jeg tænker ikke, at vi gider at gå ud og pp med det i hvert fald. Alle har jo så mange ting i Bertha, ikke? Jeg har ikke rigtig et, så... Nej, det får vi fikset efter rekorden, som jeg sagde. Men der var en, der lige ville give mig en donation, faktisk, så... Jeg tænker, at jeg lige cutter til, vi er ved ham i hvert fald, så vi ses den lidt. Godt. Han donerer i hvert fald lige her til os, og hvis... Wow, der er faktisk lige der. Der er Evie. Oj. En high pickaxe. Nice. Nice. Tak. Hold at slå til mig. Ja. Yes, det kommer på IT, og så skal der, oh my god, XD. Jeg tænker lige, at jeg vil sortere det her gear, og så vender jeg straks tilbage. Yes, så er vi her igen, og I kan nok se, jeg er i gang med at tage min kit i hvert fald. Så... Det er... kit Mario. Ja, I kan se her. jeg kommer til at skrive skorstræk kit Mario, og jeg ved ikke, hvad jeg lige tænkte faktisk, hvis jeg skulle sige det. Det var noget, der ligger i hånden, så... Ja. Yeah. Og I kan godt se, at vi har en del pots i kisten, hvilket egentlig er super nice. Jeg har bare været nødt til at kit for min smurf en gang imellem, hvor den har de samme kit som min main. Så det er egentlig meget nice. Og så kan I se, at jeg har sat nogle anvils her op, og... Anvils. Ja, anvils til kister. Og anvils. Og så har vi lige camouflage, hvilket der også er kommet nogle nye ting i. Jeg ved ikke, om jeg har fået... Jeg tror faktisk ikke, jeg har fået vist alle kitsene frem på en rig nu. I kan se, altså der kommer gaps i kitsamlanden. Det har der da helt som været. Nej, i kitskamus, mener jeg. Nå. Så... Tag det dog på, så vi... Nå, du har taget det der. Vi skal nemlig lige ud og lave noget ballade, inden vi slutter af. Skal vi ikke? Jo, det kan vi vel godt, men jeg tænker lige at få langt alle de her ting ind i kisten i hvert fald. Så skal jeg egentlig ikke bare lige cut til, at vi lige har fået clear alt? Jo, kom, gør det, og så åbne døren. Yes. Ja, yes, som Vicky Beauty lige fik høstet før, tænker jeg lige, at vi kan lave noget brød af det. Og Pink, han var lige hende og... Han lige... Hende og høste en selv, der var ledig, så... Der var lidt ekstra vidt. Så... Så I kan se, vi har en del... Og der fik jeg 5 HBs. Ja. I kan se her, der er nok til én Asker Rank Up i hvert fald. Og der var lige lidt mere vidt der, faktisk i kisten. Og plus poletter, det handler også om, hvad man handler. Ja. Man kan være heldig, man kan være uheldig. Så... Ja. Yeah. I kan se her, kister har vi lige lidt poletter. Jeg tænker, skal vi tage 3 diamonds før? Jamen, kan du så ikke bare lige tage dem til mig, for jeg kommer til at hoppe i vandet, så... Jo, ellers skal vi bare... Vi laver det, vi åbner min næste video, lover vi så. Jeg tænker, vi lige tager noget bedre gear på til den tid. Og så tænker jeg, at vi kan hoppe ud af pp i noget iron gear, i hvert fald. Ja. Yeah. Så... Pink, prøv, jeg booster. Ej, det er jeg, vi er der lige ved næsten. Yes, men jeg tænker, at jeg prøver at gå over mod Fiskerbroen i hvert fald, og se om der er lidt derhenne. Og nu er vi jo i, I kan se, vi er Bertha, plus vi er Prestige, så... Men der er stadig at tjære på scoreboardet. Ja, det gør det faktisk. Jeg tror, det er, at man skal relog. Man skal logge ud, eller vent lige. Er det, eller scoreboard refresh? Nej. Det kan man ikke mere. Det er scoreboard refresh.
Det har vi ikke adgang til. Det er de disabled rip. Ja, og der er bare diggers over det hele. Men jeg tænker, skal man lige prøve at få logget dem ud? Er der ikke blevet fjernet en masse celler her? Jo. De er jo, det er jo blevet om. Der er noget her, hvad fanden er det her? Ann! Og skal der leges? Det er ingenting, der er sikkert. Nej, okay. Ej, ham der, der sagde, han ville team med mig, han går på mig. Ann, jeg har ikke dips. Nej, jeg prøver at komme og hjælpe. Og han er kun punchet. Wow, han skader over 2 HP. Ja, de to, mate. Ja. Ah, han bliver ved med at svømme. Jeg kan godt lide, at han laver teamtegn, men han bliver ved med at følge efter mig. Jeg ved jo godt, at han dræber mig. Kan du få ham? Pas på, der kommer en ved siden af. Åh, jeg skal bare have luft. Jeg skal bare have luft nu. Okay. Jeg klarer den heller ikke. Jeg klarer den heller ikke herfra, Anne. Det var godt at kende dig. Jeg er lige over. Det var godt at... Åh, han boostede mig langt ud. Anne, bag dig. Okay, hvordan? Hvis du bare kan få dræbt ham der, jeg kan få samlet hans ting op, mand. Anne, bag dig. Pas på underground. Okay, ja, jeg skal lige se. Jeg kan lige prøve flash eat. Og en sandfart. Der var han jo. Den anden er på vej. Okay. Skal vi se, kan vi snide ham? Nej, for der kommer en. Nej. Jeg døde simpelthen. Og nu går de efter. Nu kommer de. De går efter mig. Jeg tænker bare, at jeg kommer til, at vi afslutter den her video i hvert fald. Ja, me too. Der var en, der havde en. Ja, så vil jeg i hvert fald sende. Og jeg kan se, at jeg lige glemmer at tage kit. Så ja, jeg tager lige kit pirat i hvert fald. Hvor I kan se, der også kommer en potion pot i. Hvilket, det er jo egentlig meget godt, kan man sige. Og det er lidt værd. Jeg glæder mig til at rank up XD. Så ligger lige der Dias så hernede. Men ja, jeg tænker, at jeg slutter videoen af nu. Så vi vil sige mange gange tak for, at I ser med i den her video. Husk at smide like, subscribe gerne til kanalen. Og så kommer der jo dagens subscribe op, så der kommer bare lige en subscribe på skærmen lige nu. Ja, det var ham. Tak for at subscribe. Så gå lige og subscribe til Pinguf, der er linket i beskrivelsen. Og så tryk lige på klokken og like videoen. Og ja, vi ses bare i næste video. Hej.